Og nu en genudsendelse af TV-køkkenet, hvor det gælder nytårsmenuen. Det er en københavnsk torsk. Den er fipskæg. Den er fin nu. Ja, det lugter godt. Ja. Nej, det tager tid, Flemming. Ja, lang tid. Ja, god aften. Vi har komponeret en lille nytårsmenu til den. Den består af den traditionelle torsk, men den er lavet lidt utraditionelt. Vi marinerer den og serverer den med en salat. Så har vi også valgt noget, som man måske heller ikke normalt spiser nytårsaften. Vi har valgt vartler, og vi laver dem i en pot au feu, det vil sige med en suppe med de grøntsager, som nu hører til supper. Og vi har som dessert valgt en nougat parfait. Vi har fundet en torsk på cirka 1,5 kilo. Og sådan for at starte fra bunden, så synes vi, at vi vil vise dem, hvordan en torsk skæres ud, når den skæres ud rigtigt. Og det vil Flemming vise. Ja, vi skal selvfølgelig have købt torsken med hovedet og det hele, så vi kan se, om den er frisk. Vi starter med at lægge den op sådan her. Tag ved herinde under kæven. Bræk bagover, samtidig med, at man skubber frem. Det ser måske lidt voldsomt ud. Men det betyder altså, at vi får det gode kød med herop fra nakken. Så skal vi have skåret den ud i filéer, og jeg vil lige nøjes med at vise den ene side. Skær op her ved gattet og følger finderne halvt hen til. Skær igennem sådan her og lad kniven følge rygbenet hele vejen ud. Sådan her. Vender den lidt og går ind og skærer ned langs rygbenet hele vejen ud også. Sådan. Op på højkant og så flappen ud af siden her, så kan man simpelthen lade kniven gå ned og følge benene hele vejen ud. Sådan her. Resten vil jeg lige gemme, men ellers, de ting, der bliver på benet, den bruger man selvfølgelig til at koge en suppe på, fiskesuppe på, til første nytårsdag. Den er god mod tømmermænd. Det skulle den være, ja. Så skal vi have gjort den klar til filéer. Vi løfter lige op her og lader kniven gå ind under det ben, der ser her ved. Sådan her. Så skulle den være klar til at filetere ud. Vi skal have skinnen af den. Det gør vi ved at sætte fingeren fast her på halen og holde ved. Læg kniven ned og lad den følge benet. Hov. Sådan. Løfter op. Sådan her. Løft op hele tiden, så man kan se, at man ikke skærer nogen steder, eller skærer forkert. Sådan. Så ligger der en flot hvid filet tilbage. Så har vi filéen her klar til at marinere. Pusser den lige efter for de sidste benrester væk. Så her, ned i midten, ser der en række ben. Den skal vi have væk. Det gør vi lige ved at følge ned her. Og her. Simpelthen skærer det væk. Det her stykke her, det ser måske voldsomt ud. Det kan vi også gemme og bruge til vores suppe til dagen efter. Sådan. Så har vi filéen klar. Den får du. Tak skal du have. Det ser jo nemt og elegant ud, når Flemming skærer den ud. Det vil sikkert give den nogle besværlige stunder første gang, de prøver. Men jeg er sikker på, at deres fiskehandler meget gerne vil skære den ud for den. Nu skærer vi filéen ud i helt tynde skiver. Lægger hånden godt ovenpå, så de har styr på det. Sådan. Vi beregner 100 gram ren torskefilet per næse. Ja, imens du står og skærer fileten ud, der vil jeg begynde at mixe den salat, vi skal bruge der til. Vi har valgt forskellige salater. Vi kan have taget nogle fældsalat, som er de her små fine. Vi har taget en rød salat, som vi har skåret i stykker. Vi har taget en julesalat, og vi har taget en frisésalat. Der kan man bruge alle mulige former for salater. Man kan bruge icebergsalat, hovedsalat og hvad man ellers kan lide. Det mixer man efter sin egen smag. Vi plukker nogle af de pæne, lysegrønne blade fra her.
kommer op i skålen. Vi tager nogle feltsalater. Sådan her. Og dem lader jeg sidde på stænglen her, men jeg piller lige stilken af. Sådan her. Og så skyller dem godt herunder. Sådan. Op i. Tager lidt rødsalat. Plukker i. Og lidt julesalat. Flere af de her salater kan godt virke lidt bitre i smagen. Så derfor kan man godt komme lidt icebergsalat i, som er mere mild i det. Sådan. 4 stykker. Mens Flemming har fundet salaterne frem, har jeg smurt et ildfast fad med olivenolie og lagt torskestykkerne på. Jeg pensler igen torskestykkerne med olivenolie. Det er en ekstra jomfruolie, vi bruger. Det er den bedste, jeg overhovedet kan få, og de kan finde den i velassorterede forretninger. Så krydrer jeg torsken med salt, hvid peber og mølle, og koriander fra mølle. Den marineres med friskpresset limesaft. Og hakket friske krydderurter. Der er basilikum, der er estragon, der er dild, der er timian og persille. Man kan også bruge citron, men det giver altså en noget anden smag. Lime er langt at foretrække. Den har en sådan meget speciel smag. Sådan. Så lader vi den lige stå og trække et par minutter, mens vi går over til at forberede saucen. Saucen er også lavet på olivenolie. Den samme fine olivenolie. De hælder olivenolien i en gryde. Kommer fint hakket skalotteløg i. Igen limesaft som krydderi. Og salt og peber. Sådan. Sådan en sauce må ikke koge. Jo, den må gerne koge, men den må ikke blive stegevarm, fordi så ødelægger de gode stoffer, der er i olivenolien. Vi skal huske at have tomaterne med i også den her gang. Ja. Det er nok det bedste. Så for pokker. Der kom. Imens saucen står og simmer derhen, vil jeg lige lave en salatdressing. Der bruger vi igen olivenolie, og vi bruger igen lime. Det er sådan ligesom for at holde den rene smag hele vejen igennem. Når man laver en salatdressing, så bruger man med olie forhold 3:1. Det vil sige, at vi kommer 3 del olie i og 1 del æg i. Jeg har kommet olivenolie i til starten med, og nu kommer jeg friskpresset limesaft i. Den vil jeg lige bare lige piste rundt. Sådan. Mens Flemming pisker dressingen, vil jeg sætte fisken i ovnen. Sådan. De varmer deres ovn op til 300 grader. Det er meget tynde fiskestykker, og derfor skal det have så meget varme som overhovedet muligt. Hvor længe det skal stå i ovnen afhænger udelukkende af, hvilken ovn de har. Hvis de har en blæserovn kortere tid, ca. 30 sekunder, har de en almindelig konventionel ovn 45 sekunder. She doesn't sing that. Not her style. No, I mean I could listen to her sing forever. Well, she doesn't sing that either. Why don't you just check yourself into the old fool's home while I still have a bed left? Kermit? Yep. My love, I've been thinking. Right. The consideration that you've shown Lena Horne has only reinforced my undying love for you. Yeah. Oh, kiss me quick! A pity, yes, I appreciate the fact that you find me attractive. Every frog wants to be needed.
But there is no room in my life for romance at this time. Thank you. Oh, I'm crushed. Oh, I'm destroyed. Yeah. My life has no meaning. It's over. Piggy, listen. The sun will never shine on this pig.